Hej alle sammen, velkommen til den her video. Grunden til, at den her video kommer lidt sent ud, det er fordi, at jeg er syg lige nu. Jeg er julestemning, jeg tager julehue på, eller se, nissehue på. Ja. Jeg er syg lige nu. Ja. Det er ikke så fedt, vi lige kommer hjem fra USA, så det er lidt øv, jeg er syg. Det er bare lige brændende, I kan høre bag mig. Hyggeligt, ikke? Det er så ret mørkt udenfor, så ja. Men jeg skal strele Blitz i dag, så ja, det gør vi. Det er bare. Men ja, der skal der også være plads til, at man skal være syg. Nå, men jeg har hende her. Jeg har virkelig savnet hende. I al den tid, jeg har været væk. Eller det er bare 2 uger, men altså. Ja. Jeg skal strele hende lidt. Jeg har kun den her strele, fordi at det er sådan. Når jeg er syg, så bliver jeg sådan helt vildt træt i benene. Jeg går sådan 5 meter. Sådan, jeg er vildt træt. Jeg ved ikke lige hvorfor. Bare sådan, jeg er vildt træt. Nå, jeg skal strille hende lidt i dag, så mine gerne allerede ved. Glædeligt 13. december. Jeg tænkte, det var på siden af den video, fordi nu har bare ventet sådan hele dagen. Tænkte, og jeg bare ikke gider at lave en, fordi jeg har været så syg og træt. Men lad os strille hende. Jeg har egentlig bare den her børste. Jeg tænker lige at tage dit hår den vej, så jeg lige strille den her hende. Jeg ved ikke, om det her bliver sådan verdens længste video, fordi at jeg er okay syg. Så ja, det er det der, vi sådan, vi er lige kommet hjem fra USA, og så er jeg bare syg. Træls, ikke? Men hvad, det skal der jo også være plads til. Nå, vi stræler hende. Det er ikke, fordi jeg har sådan en speciel rutine til det. Det er bare, ja, lidt hyggeligt. Så. Ja, jeg skulle lige huske. Jeg overvejer lidt at tage pinden af. Det kan man godt. Men ja, glædeligt 13. december. Ja, jeg håber, I har et godt decemberdag. Ja, men undskyld, den her video er lidt sent ude. Det er bare fordi, at jeg ikke lige har givet at lægge så mange videoer ud med det. Ja. Undskyld, hvis jeg taler lidt lavt. Det er fordi, jeg ikke rigtig kan tale så højt. I morgen skulle jeg ikke tale. Så ja. Hun er altså mega sød, Blitz, er hun, ikke? Så jeg. Ja, jeg striler hende også i hovedet. Hvis jeg ikke det rammer hendes øjne. Er det rart? Nå, jeg må meget gerne komme med nogle idéer, det har jeg sagt mange gange. Jeg har fået nogle, men tak for dem. Eller de idéer. Ja. Ja. Jeg tror ikke, den her video kommer til at vare vildt lang tid. Ja, jeg er ikke rigtig sådan. Jeg tror bare ikke, den bliver så langt, den video. Det vi skal nu, det er rent hår. Den her. Og jeg føler virkelig, jeg har ikke engang så mange striler med. Det er fordi, sådan. Jeg sagde jo det der med, at jeg blev vildt træt i benen. Men jeg glæder mig 13. december, det har jeg sagt for 3. gang nu. Og jeg var ikke for at ødelægge hendes hår, det her. Nå, jeg er glad for, at I tager godt imod min julekalender. Og nu er jeg hjemme fra USA igen, så nu kan jeg selvfølgelig lave dejlige mange videoer. Ej, kan I overhovedet høre mig? Sådan, jeg føler, at jeg taler vildt lavt. Ja. Hvis jeg engang vil lige pause videoen, så er det fordi, jeg skal hoste helt vildt. Så, ja. Godt nok åbnet, så jeg har. Ja, jeg er så lige så pænt med. Okay. Ikke fordi jeg dræbte hende eller noget, vel? Sådan. Nu tænker jeg bare at tage lidt dækken på hende, sådan så hun lige kan holde sig varm. Ja. Nå, nu er hun tilbage. Ja. Jeg fandt lige hendes dækken. Eller
Det er lidt deledækken mellem alle hestene med dem. Ja, og så hendes grim. Er den ikke flat? Og hendes vagina træk 2. Og den klør mig. Lille pause. Jeg har lige hoppet hen i et helt andet spot. Og jeg vil bare lige sådan, altså, nu er det jo december, og jeg har en nisse, som kommer hver år, og vi er jo lige kommet hjem fra USA, og prøv lige at se, hvad man har gjort med vores gårdsplads. Kan I se det? Det er et juletræ. Det kom, da vi kom hjem. Det er sådan, ja. Nå, lad os få ud af videoen. Nå, nu skal vi have Grim på Bliss her. Og det er ikke noget sådan, men jeg tænker bare lige, at jeg starter med min Grime, eller hendes Grime. Jeg ved ikke helt, hvad siger man egentlig? Er det min Grime? No. Er det min Grime, eller er det hendes Grime? Det er et godt spørgsmål. Sådan der. Sådan der, for egentlig tænker jeg bare, at hun vil se vildt sød ud med lyserød. Og det gør hun jo også. Eller det synes jeg i hvert fald. Sidder den rigtigt? Yes. Så der. Jeg havde ikke lige taget julegrin på, for den er alt for stor. Den er alt for stor. Så. Jeg kan lige se den her. Pantlæk. Ja. Så skal jeg trække det på. Det bliver bare lige et matchende. Det er også meget flot, jo. Jeg elsker matchende. Træk tog. Ja, og hun knæser. og så hendes... Det, hvor er det der? Det går nok god i dag, hva'? Nå, ja, jeg får det lige på. Sådan. Nu har hun altså fået... Alt det på, hun skal have. Dækken, grime og træktøj. Super. Ja. Nå, nu, jeg tænker, det var det, fordi jeg er ikke rigtig sådan andet, jeg lige kan lave mig blis. Jeg kan gå en tur med hende, men det er ret mærkt, for det vil nok ikke være en god idé. Og jeg er syg, så ja. Men tusind tak, fordi I gad at se med på den her lille korte video. På 8 minutter sådan cirka. Men ja, det var en lille mikro-vlog med Bliss. Men nu fik jeg i hvert fald over det. Så håber jeg, I følger med i morgen. Og så ses vi ellers bare i morgen, hvis I ser med. Så jeg bliver lidt 13. december. Vi ses. Hej.